Så er det blevet søndag igen. Klokken den er 19, og vi skal tale om noget meget spændende i dag. Men først skal vi lige fortælle, hvad vi hedder. Du hedder? Leif. Og jeg hedder? Leon. Jeg hedder Leon. I dag skal vi tale om LinkedIn, og hvad du skal poste på LinkedIn. Det er jo sådan, at LinkedIn er jo ikke bare et eller andet smart markedsføringsværktøj, som ham der, han er specialist i. LinkedIn er et salgsværktøj, der gør dig i stand til at få flere kunder. Fuldstændig ligesom når du stopper folk på gaden, eller ringer til dem, eller gør et eller andet tredje. Så det vi gerne vil tale om i dag, det er, hvad kan du som sælger gøre, når du ikke nødvendigvis har den helt store markedsføringsmaskine i ryggen. Du har måske endda en virksomhed i ryggen, som ikke lige synes, at det der social selling er kommet for at blive. Hvordan kan du bruge LinkedIn til at tjene flere penge? Mm. Ja. Så vi skal tale om både basis og indhold og alle mulige andre spændende ting. Ja. Ja, du må hellere lige tage stafetten herfra, fordi det er dig, der er mester LinkedIn. Jamen lad mig gøre det, Leon. Jamen lad mig starte med at sige, at det vi ikke kommer til at tale om, det er, hvordan du laver decideret salgsopslag på LinkedIn, for det skal du lade være med. Folk er ikke på LinkedIn for direkte at blive solgt til. Vi kan godt være der, og vi kan påvirke den, og vi kan faktisk også godt lave salg, men det skal være ultra, ultra fint pakket ind i nogle andre budskaber. Så det vi i dag kommer til at tale om i den her video, det handler lidt om, hvad kan du dels adressere problemer og løsninger og aktuelle ting og sager, og hvilke formater kan du så bruge på LinkedIn i din måde at arbejde med social selling indsatser på. Så det er det, der er planen. Nemlig. Og vi starter med noget helt basic, som alle kan finde ud af. De kan også finde ud af resten, men alle kan finde ud af følgende. Når du ringer til en kunde, når du mailer med en kunde, når du taler med en kunde face to face, når du tænker på en kunde, også dem, der ikke er kunder, dem kalder vi jo emner, så sørg nu for at overveje, er ham der relevant at connecte med på LinkedIn? Svaret er næsten altid ja, fordi hvis det er en relevant kunde, er han tit på LinkedIn. Og så i stedet for at få hans tilladelse, i stedet for at vente til, vi har mødtes fysisk, så grib fat i LinkedIn og sig til dig selv, nu fik jeg ikke lige fat i ham på telefonen, eller han svarer ikke lige i mailen, jeg snapper ham lige på LinkedIn, så har vi en kommunikationskanal der. Ja. Min og det erfaring... kan jo, man kan hurtigt lave en lille kort besked, der siger, hej Anders, jeg har prøvet at ringe til dig et par gange her, da jeg vil egentlig gerne i dialog med dig. Skal vi ikke lige starte med at være connectet her på LinkedIn? Jeg håber, du tager imod min invitation til at connecte. Så vi gør det sådan lidt ufarligt, nemt. Og jeg har lige sat en ny kunde i gang med det her. De synes jo, at LinkedIn var meget farligt og mærkeligt. Og nu har de altså sat i gang med, at hver gang du tænker, jeg har sagt til dem, hver gang du tænker på kunden, så connecter du på LinkedIn. De vender tilbage og siger, at cirka 9 ud af 10, de siger ja tak, uden at vide rigtigt noget om, hvad det er. Nogle kender lidt til produktet, andre aldrig hørt om produktet. Så en ret høj hitrate på connect. Så det er basis. Vi skal have fat i dem, før vi kan begynde at kommunikere med dem. Ja, og jeg har faktisk et, der ligger lige i halen, og det du siger, Leon, det er også til dig, der sidder og laver kold canvas og også ringer ud, så kan man sige, der vil jeg næsten påstå, at det hedder 10 ud af 10. Hvis du gør det, at du ringer op, og du rent faktisk kommer igennem til en, hvor de siger nej, det hænder jo en gang imellem. Det hænder måske lidt op. Så venter til, at du helt automatisk per refleks, når du ligesom siger, jamen det er helt fint, Leon, ved du hvad, jeg giver dig kald om et halvt års tid for at høre, hvordan rigets tilstand er, må jeg i mellemtiden have lov til at connecte med dig på LinkedIn. Og min oplevelse er fra kunder, det er 9 eller 10 ud af 10 siger ja, fordi det er jo sådan en måde at komme videre på. Og så lige have sådan et hurtigt skriv, kære Anders, tak for snakken tidligere i dag. Som aftalt, så giver jeg dig kald her om et halvt års tid. I mellemtiden, så connecter vi her, som vi også som aftalt. Så igen, vi får bygget vores base op. Yes. Og det er jo så det, vi skal bruge nu. Det er alt sammen meget godt. Hvad gør jeg så nu som sælger? Ja. Det, vi har lavet, det er sådan et potpourri af ting, man så på den måde kan lave indhold om. Og det skriver jo ikke sig selv, men det handler lidt om, hvad er det for at give dig nogle idéer til, hvad er typiske emner, man kan tale om på LinkedIn. Og den første ting, jeg vil nævne, det er jo at tage tidsaktuelle emner. Tag noget, der er hot topic og berøre. Om det så er at tage et... nu har det lige været valg, så lavede jeg et opslag eksempelvis med at tale, og det er jo fordi, jeg er jo ikke på valg eller sådan ting, men så lavede jeg to opslag med, hvad kan vi lære af politikerne i forhold til folketingsvalget med de ting, som de gør super godt, og så lavede jeg et, der hed, hvad skal vi absolut ikke lære noget af, og så vil sige, det handler jo bare om at spænde noget på en aktuel interesse, der gør, at nu er det hot, om 2 måneder er det fuldstændig ligegyldigt. Mm. Så det er sådan nogle aktuelle ting. Yes. Den anden ting, man kunne gøre, det var jo, det handler om generelt dele ud af viden og inspiration. Og med det, der mener, der handler det jo ikke om at dele en eller anden produktside, en eller anden landing page. Men når jeg siger viden, så handler det eksempelvis om at adressere nogle problemer for kunderne. Hvis de nu generelt siger, nu peger jeg op på det her videokamera, som Leon her har købt for nylig, at vi hører tit fra nogen, de har lidt svært ved at få den der autofokus til at virke rigtig godt. Jamen, så kunne man måske generelt fortælle, hvordan virker en autofokus? Hvad skal du arbejde med, for at det kommer til at virke?
Og der er vel finten vel også, at jeg skal fremstå som ekspert. Ja. Underforstået, hvis jeg er ekspert og kan sige alt om kameraer, autofokus eller biler eller whatever det er, så på et eller andet tidspunkt, når du står og skal bruge noget, så ringer du til eksperten, så skriver til eksperten, fordi vedkommende ved åbenbart noget om det, så hvorfor skulle jeg ikke lige starte med at henvende mig der? Ja. Mm. Og det er en god idé i den sammenhæng at lytte til, hvad er det for nogle problemstillinger, dine kunder taler om? Hvad er det de typiske spørgsmål, de stiller? Hvad er de typiske, gå ned i kundeservice også eventuelt, hvad taler de om? Hvad kæmper de med? Hvad er der altid der udfordringen? Og så rent faktisk kunne du gå hjem og lave noget, eller gå hjem, du kan lave noget indhold, som dels kan laves på LinkedIn, men det kunne også laves på websitet. Et helt konkret eksempel, som vi selv bruger rigtig tit, når vi holder kurser i social selling, så 99,9% af gangen, så får vi det spørgsmål, der hedder, det der LinkedIn Premium, er det pengene værd? Mm. Jamen, når der så kommer, jeg har lavet bloggen af, du kan prøve at google LinkedIn Premium, og så se, hvad der kommer på side 1 i hvert fald. Jamen, så når der kommer en ny version af LinkedIn's Premium produkt, eller de sætter prisen op, jamen, så har jeg jo endnu en chance til dels at være aktuel, for det er noget, der sker her nu, og så tage en kan man sige, og vise det her opdaterede blogindlæg omkring LinkedIn Premium. Så viden og ekspertise inspirerer på den her måde, og det leder mig lidt over på den næste. Det er sådan noget tips, tricks, idéer. Det kan være små, simple tips, det kan være en video, det kan være 3 trin, du skal gøre. Det kan være, nu bliver der lidt mere stille lærende her til sommerferien. Hvad kan en sælger så lave? Jamen han kan lave de og de og de ting. Så tips, tricks, how-to-guider. Det kan også være, at I løbet af sommeren siger, at vi får lige lavet sådan en 10-siders nem guide i vores. Vi laver den i PowerPoint med sådan trin 1, 2, 3. Den sætter lidt lækker ud, så laver vi den som PDF. Så kan du også uploade den som PDF til LinkedIn. Og igen er det jo et spørgsmål om, at du fremstår som ekspert, den der ved alt om dit område. Og eksperter vil jeg gerne følge, hvis jeg har en lille smule interesse i området, fordi så får jeg en ny viden. Der bliver ikke proppet varer ned i halsen på mig, jeg får bare at vide, hvordan jeg bruger varerne bedre. Ja. Lidt apropos sidste uges seerspørgsmål om, hvordan man sikrer sig, at kunden får brugt sin vare, sin smule, eller undgår fejl. Undgår at fejl, ødelægge sin plæneklipper. Ja. Så det med at fremstå som ekspert, det er dybest set bare det, der drejer sig om. Ja. Og så er vi også lidt ude over, at det behøver altså ikke at være en professionelt fremstillet video, og det behøver ikke at være en tekstforfatter til 1700 kroner i timen, der skal lave dine tekster. Meget af det kan du lave selv, for du har al viden herop. Ja. Og nu ved jeg godt, at nogen bliver sure, men jeg siger det alligevel. Jeg er ligeglad med, om der er en stavefejl. Jeg vil hellere have, at der er en stavefejl, og billedet er lidt skævt, end at du ikke gør noget. Ja. Og rigtig mange virksomheder, som jeg møder dem måske lidt på en anden måde, end du gør, Leif, fordi dit primære virke er jo at få folk til at tjene flere penge via LinkedIn. Jeg er mere på den klassiske salgstræning, men jeg oplever rigtig mange virksomheder, der siger, kom nu i gang med det LinkedIn. Ring nu til Leif, kom i gang. Ja, men vores kommunikationsafdeling synes siger, ikke... Og policy, kommunikationsafdelinger, ja, det er meget fint, men vi skal kommunikere. Vi skal ikke kommunikere perfekt, så kommer vi aldrig i gang. Så det var bare lige, nu skal pulsen lige lidt ned, nu siger jeg ikke mere. Tak. Ja. Lad mig få den til at stige lidt igen. Leon, det lyder før, alt det, vi sidder og snakker om, det lyder som en marketingafdeling. Det er der ikke noget med salg at gøre. Nej, salg og marketing, det er to fuldstændig forskellige verdener. Jeg siger det mere, fordi der, nogle gange så får jeg reaktion med, at nu sagde jeg, at jeg skal lave en PDF, og jeg skal lave det indenrig, jeg skal skrive. Det lyder som marketingafdeling. Jamen, du kan godt få hjælp fra marketing. Problemet er bare, hvis ikke du opbygger den der ekspertise, eller udstiller den, så er det jo ikke dig, jeg kan få, kan man sige, den der troværdighed overfor, eller den tillid til. Og derfor skal det være dig, der i høj grad udstiller den. Derfor kan du godt få hjælp fra marketingafdelingen. Yes. Men man må også sige, at nu er der forskel på virksomheder. Det er jo ikke i alle virksomheder, at det er en fordel, at det ser super poleret ud. Overhovedet ikke. Nogle kunder synes faktisk, at det er meget mere troværdigt, hvis det ikke står fuldstændig snorlige med den samme fond hele vejen igennem. Det skal ikke se tjusk ud, det skal ikke være fejlbehæftet, men det behøver altså ikke lige noget, der kommer ud af Kunde og Kos allerdyreste konsulent, hvor det bare står snorlige, og sproget er været gennemtænkt osv. osv. Der må godt være noget BT over det, og med det mener jeg, at du må gerne tale dansk til danskerne. Du behøver ikke at tale klogt til mennesker, der ikke ved det samme som dig. Og lige netop det der med, at det er faktisk mange gange bedre, at det får det der autentiske look. Jeg er ikke, fordi det skal være liv på steg på linsen, men det hjælper heller ikke noget, det er sådan noget, man nærmest får riser i øjnene, fordi det er alt for perfekt. Mm. Ja, godt. Næste ting, vi vil nævne, som er en god måde at skabe indhold på LinkedIn også på, det handler om at få skabt noget debat. Altså, man kan jo godt tage et emne op og kaste op i luften og prøve at debattere, få noget skabt noget interesse omkring det. Og igen, den kan lede lidt over i den der aktuelle emner. Jeg kan huske, jeg lavede, det gjorde du også noget omkring her, da for 1-2 år siden, da Fona drejede nøglen, så skaber man det. Er det deres egen skyld? Er det webbutikkernes skyld? Og igen, man kan sige, det handler jo om, at vi på den måde kan
måske nogle gange selvfølgelig skubbe til nogle debatter og sådan noget, men det handler faktisk om at få en god debat, få netværket til at se, at det vi er passionerede omkring, det vil vi gerne snakke om, de her ting. Og igen, vi gør det jo ikke. Vi laver ikke debatten for debattens skyld. Overhovedet ikke. Vi gør jo alt det, vi gør. Også det, vi to sidder og gør lige nu. Vi laver jo ikke videoer for at lave videoer. Jo, vi synes, det er sjovt. Vi laver dem jo, fordi på et eller andet tidspunkt bliver vores videoer og vores podcast og vores blogindlæg et eller andet stort mix kædet sammen, og så er der nogen, der tænker, jamen de snakker om salg hele tiden, han snakker om LinkedIn hele tiden. Jeg ringer sgu til Leif, fordi jeg har hørt, at han kunne være god til det. Mm. Altså, vi gør det jo, fordi det på lang sigt tjener et formål, netop at være eksperter. Ja. Næste ting, du kan gøre på LinkedIn, det handler om rent faktisk også at prøve at stille spørgsmål. Man kan sige, det er smart, det ikke er debat. Nu snakker jeg faktisk lidt om, at du bruger LinkedIn til at få input og feedback for forskellige ting. Det kan jo være, vi lavede selv en, kan man sige, sådan en SurveyMonkey-undersøgelse her for nylig, fordi vi har sådan et, en gang i måneden holder vi det, der hedder Social Friday, som er sådan et åbent netværksarrangement. Så var vi blevet usikre på tidspunktet. Skal vi starte klokken 14 til 16? Skal det være et eller andet? Og så man siger, jamen, det er bare en rigtig god måde at vise netværket, at vi rent faktisk gerne vil lytte, i stedet for bare, de må bare komme på det her tidspunkt. Så vi kan spørge ud, vi kan lave deciderede spørgeanalyser, og lave sådan et link over til en SurveyMonkey-undersøgelse, vi kan spørge og skrive i kommentarfeltet. Så det er en god måde igen at vise engagement og involvering. Vi kan bruge det både på, kan man sige, produkter, på koncepter, holdninger, åbningstider, lukketider, alle mulige ting. Og jeg tænker, at Leif har en bagtanke med det der med at skabe debat, for jeg vil ved med, at hvis vi siger SEO, søgemaskineoptimering, yes, ja, hvad Google godt kan lide, så kan Google bedre lide, der er chit-chat hen over linjen, end der bare er en statisk meddelelse, som en masse mennesker kigger på. Altså debat og kommentarer og interaktion gør vel, at jeg bliver rangeret højere? Hvis det, jeg er måske ikke så meget på LinkedIn. Der kan man sige, at algoritmen kan lide det, fordi der sker noget. Så det er rigtigt. Algoritmen godt, elsker det. LinkedIns algoritme kan godt lide snak og debat og interaktion, så bliver jeg vist oftere? Ja, din profil bliver simpelthen vist oftere. Yes, så det giver øget synlighed. Og igen, det er en god måde at vise, at vi lytter til vores kunder. Ja. Den næste ting, jeg vil nævne, det handler om, kan man sige, events og begivenheder. At ikke for at sælge et kursus til 3.000 kroner, det er jo salg, det skulle vi ikke gøre. Men når vi nu har et gratis webinar, eller et gratis seminar, eller man fylder 50 og inviterer alle kunderne til til foredrag. Kender du nogen, der gør sådan noget? Ja. Nej, men det er bare en rigtig god måde igen, at, kan man sige, at bruge det her til, at vi kan jo ikke gøre det hele tiden, fordi så tænker man bare, okay, Leif og Leon, de inviterer kun til webinar. Men det er bare en god måde igen at få lavet nogle ting. Og hvis du nu, der hvor det et helt konkret forslag, det er jo, at du kan altså gøre noget andet på det, end hvis det er bare din marketing, der sidder og sender invitationen ud. Hvis man siger, vi har event her om 7 uger, vi har landet gå hjem møde sådan nogle ting, vi mangler lidt deltagere, jamen så skal de blive ved med at gøre det, de gør i klassisk markedsføring, og kan man sige også på de sociale medier. Men ved du også bringer det over på din, og siger, kære netværk, der, til jer, der arbejder med optimering af X eller Y eller Z, så kører vi et seminar her om 6 uger. Det er gratis at deltage i. Hvis du tænker, at det er relevant for dig, der gerne vil optimere det og det, så læs lige lidt mere her, og du kan tilmelde dig i linket. Det er også rigtig godt til de her ting der. Så er der hele rekrutteringssiden, og det vil sige, at LinkedIn er jo oprindeligt nærmest et CV, en CV-database. Der hvor jeg mener, at det kan bruges, og man siger, hvad har det ført med social tellinger, jamen det har jo også at gøre med at udstille, at vi får lavet opslag, hvor vi søger nye kollegaer, søger nye medarbejdere. Når den nye medarbejder startede, velkommen til læreren, og vi er rigtig glade. Det kan også være, at de er en del af et, nu siger jeg sådan et graduate-program, ja, hvor de er sådan lidt trainee-agtige ind. Jamen, så del med andre, at nu er X i det her fase, han har lavet de her ting. Kunne I komme med nogle idéer? Så er vi også lidt tilbage ved det input. Hvad kendetegner det gode graduate-program? Hvordan træner I jeres nye unge medarbejdere i de her ting? Så det er en rigtig god ting, man gør det. Ja. Sidste ting, jeg vil nævne, når det gælder her ting, det er, kan man sige, det er at fejre ting. Og det er jo ikke noget med, hey, fedt, nu har vi leveret den her nye bil til herr Jensen. Nej, altså, der vil jeg godt lige stoppe, Leif, ikke? Fordi når du siger fejre, så nu er det tredje gang i den her meget korte video, og jeg får pulsen op. Jeg kan ikke udstå, at jeg hele tiden skal have billeder af Jensen, der har købt en Mondeo, og Gurli, der har fået farvet sit hår, og Jørgen, der har fået en ny havetraktor. Jeg er da fløjtende ligeglad. Hvad er det, vi skal fejre? Det forstår jeg slet ikke. Jeg er helt enig, og det er ikke det, du skal fejre på LinkedIn. Fordi det vil jeg også selv blive irriteret. Altså, jeg ser vi har fået en ny receptionist, hun hedder Leila og bor i Allerød. Hej Leila. Ja, men, ja. men lad mig komme med et godt og dårligt eksempel. Undskyld Leila. Det der eksempel med, at nu har vi leveret den der Mondeo. Jeg er fuldstændig ligeglad. Også specielt når du har gjort det 3 gange, så tænker jeg, at jeg har fundet ud af, at I sælger biler. Der er ikke noget lært om i det. Det er det, jeg kalder for Facebook-opslag.
Hvis nu derimod, at din virksomhed har vundet gazelleprisen, så er der en fin hår, jeg kan sige, fin grænse, hård grænse, en fin grænse mellem, hvornår hårfin. Bliver det... Hårfin, det var sådan, det var. Det var det. Hvornår det bare bliver sådan en kedelig Facebook-opslag, hey, vi har også vundet en gazellepris, og den eneste, der vinder på den konto, det er børsen, der arrangerer det. Hvis du nu derimod, jamen det er det jo, og det er jo det, der er lidt trist, jeg synes, det er jo super fedt, man vinder en gazellepris. Men det, jeg synes, man skal gøre med fejring, det handler om, super, vi har vundet den her gazelle. Nu skal du høre, hvad det var, der gjorde, at vi vandt den i år. Vi satte ind på de her omkostningsforbedringer. Vi fik tunet vores web. Vi fik en skarpere salgsstrategi, og vi har fået en total rebranding af vores virksomhed. Det gjorde faktisk, at vi opnåede 17% bedre kendskabsgrad. Altså, lær mig noget, når vi fejrer ting. Ja. Og så kan man sige, så er den mere bløde ende, det er, jo, hvis Hans, der er elev, har fået 12 nede på urmagerskolen eller andet. Det er super fedt. Det er faktisk nogle af dem, der virker allerbedst, hvor vi tager sådan alvoren ud af det og viser, det er bare rigtig godt, de her ting. Så det var egentlig de her ting, sådan lige, hvad er aktuelt? Viden, inspiration, tips, tricks, guider, spørg, analyser, rekruttering, events. Altså, det er sådan en skøn blanding af de her ting, og jeg har ikke på noget tidspunkt sagt, du kan også bare begynde at råbe op, om der er 20% på timerne, fordi det skal du lade være med at gøre. Det skal du gøre et andet sted. Det skal du gøre i telefonen, eller til møderen, eller i e-mail-nyhedsbrevet. Det, jeg lige vil runde den her med, Leon, det er jo sådan, det var emner. Mm. Det, jeg lige vil prøve også lige at hurtigt kaste op i luften, det er jo så, hvad er det for nogle formater, vi kan bruge på LinkedIn? Fordi... Og du skal også lige huske nævne noget om frekvens for tidsskader. Yes, ja. Men lad os lige tage de her formater. Men det, der mener, at på LinkedIn har du nogle forskellige muligheder. Du kan jo lave et tekstopslag, du kan lave et tekstopslag med billede, du kan lave et tekstopslag med video, du kan lave et tekstopslag med en PDF, eller Word, eller et billede på. Du kan uploade op til 9 billeder, og det er mere for at give dig ideen om, at når du nu begynder at poste de her emner, som vi taler om, jamen så prøv at variere for det første med de forskellige formater, så nogle gange prøver vi video, næste gang er det et enkelt billede, næste gang er det, du kan uploade op til 9 billeder ad gangen på LinkedIn, så kan man sige, at du kan lave sådan en, hvor du viser sådan en flow i tingene. Jamen så kan det være, at vi er ude og holde et foredrag, og vi tager lidt billeder af slides, velkomstskiltet, croissanterne, altså af flow. Og så vigtigt, hvis man laver den slags post, hvad er læringen for mig? For ellers så bliver det bare det der Facebook-opslag. Hvad var spændende ved det her opslag, eller undskyld, det her foredrag og sådan ting? Så pointen er bare her, sørg for generelt at prøve at lege lidt med de forskellige formater. Generelt vil jeg sige, at du skal ikke kun lave rene tekstopslag. Husk, vi scroller 90 meter hver dag. 90 meter sidder vi og scroller i. Og hvis der ikke er noget visuelt, så stopper der i hvert fald ikke sådan som mig. Så altid et billede, eller flere billeder, eller en video, eller en PDF med noget farver på. Så prøv at lege med de her formater. Billede plus, eller tekst plus noget billede, tekst plus noget video, tekst plus noget PDF, PowerPoint, hvad det nu måtte være. Og nu skal du svare på en ting. Ja. Hvor tit skal jeg gøre det? Inden jeg svarer på det, nej. Generelt vil jeg anbefale, at du gør det 1-2 gange om ugen, for at få en tilpas synlighed. Og så kan man sige, hvis du i dag har 0 opslag, så er det fint, hvis du gør det et par gange om måneden, til at komme i omdrejning med. Grunden til, at vi siger 1-2 gange, det handler om, at det kun er ca. 40% af LinkedIn-brugerne, der er på hver måned. Så hvis vi overhovedet skal ramme den, så er vi nødt til at have en vis frekvens. Og den anden ting, den handler også lidt om, vi er nødt til at have noget top of mind, og vi skal have den der grænse, der hedder, at jeg skal gøre det så ofte, så de husker mig, men jeg skal ikke gøre det så tit, så de bliver trætte af mig. Ja. Så 1-2 gange om ugen. Jeg er tilfreds, tak. Det var godt. Prøv at lege med de her formater, prøv at tænke de her ind til i forhold til, hvad du kan skrive om, og lad mig runde af ved at komme med følgende opfordring. Sørg nu for, at du altid lige får lavet et sanity check på dit opslag hos en kollega eller en i dit netværk, og de skal tjekke 2 ting. Den ene er, og det er derfor, man skal lade en anden kigge på det, det er, at vedkommende skal tjekke, om det består af det, jeg kalder for Avasser-testen. Og hvis jeg nu lægger min computer over til lægeren, kan du lige se på det opslag. Og hvis lægeren han sidder og siger, og hvad så? Så er det ikke godt nok. Fordi så er der ikke noget relevant i det. Så bare sådan, ja, det bliver da ikke klogere. Jeg kan lige godt sætte tunge ud gennem vinduet. Så må man jo tilbage og skrive om. Så det er den ene test, og Avasser-testen. Den anden, man lige kan lave i samme moment, lægeren kan du også godt lige tjekke, om jeg laver salg. Og salg, det er jo opfordringer til at ringe. Jeg ved godt, hvor jeg kan bare klikke på dit navn. Jeg ved godt, hvor jeg kan ringe. Priser, rabatter, links til, at der er sådan, nu er det nu, og vi mangler 3 personer. Så ingen salg. Så når den har bestået og Avasser-testen og antisalgstesten, så kan vi trykke publish. Klik. Og der kan vi jo så slutte den her video af med at sige, der er mange myter om, hvornår du skal teste, eller hvornår du skal poste, og hvad er bedst og sådan nogle ting. Hvad er dine erfaringer, Leon? Jeg poster, når jeg er klar. Ja.
Vi er kommet, der findes milliard undersøgelser, der siger torsdag klokken 10, eller onsdag klokken 9, eller 17 minutter over, eller andet. Folk bruger deres mobiltelefoner så meget nu, så det er spredt så meget ud. Man kan sige, lad være med at poste efter klokken 10-11 om aftenen. Lad være med at poste klokken... Ja, lørdag aften er måske ikke mest... Nej, men ellers så kan man... Altså, der er næsten ikke nogen grundregel anden. Sørg nu for at få det gjort. Man kan sige, hvis du laver indhold, der ikke er meget tidsrelevant, altså hvor nyhedsværdien er 0, hvor det bare er noget, du kan læse om et år eller om 5 år for samme værdi ud af, så poster jeg personligt lige, når det passer mig, så er det gjort. Ja. Og så tænker jeg, så lægger Google og arbejder for mig, og folk skal nok finde det, når de søger. For jeg gider ikke at lægge en reminder om, at jeg skal huske at poste mandag morgen klokken 7, hvis jeg lader ved solingen. Så. Og til dig, der sidder og ser den her video, så tænker jeg også lidt, dit største problem, det handler jo ikke om, at du skal sidde og superoptimere onsdag klokken 9. Det handler om at poste bare en gang om ugen. Så kom i gang med det i hvert fald. Sidste opfordring, det er, husk at trykke på subscribe her på vores YouTube-videokanal. Klik, abonner, og husk også lige at trykke på den der gør, at du får en mail automatisk, når der kommer en ny sælger-tv. Nemlig. Og god fornøjelse med at se den efterfølgende udsendelse af sælger-tv-brevkassen, hvor vi besvarer et af lytterspørgsmålene. Seerspørgsmålene. Ja. Det var det. Yes. Tak for i dag, og vi ses. Næste søndag. Hej. Hej.